Jeg følger med i min morgenrutine i dag. Det, som jeg skal starte med, det er at skal ordne mit hår, og så tog lidt tid for mig at gøre det ud, men endelig så fik jeg det. Så ja, næste det er, at så har jeg fået revet mit hår, og så gør jeg det lige en gang til, for at være helt sikker på, at alle knuderne var væk, fordi jeg har mange knuder, når jeg vågner. Og så har jeg puttet lidt mascara på, og så skulle jeg også lige børste tænder, fordi det havde jeg ikke lige gjort, så nu skulle jeg også lige have gjort. Så lidt tykkerne, så man får frisk ånd. Og så har jeg noget lidt med, og det her, det var min morgenrutine.